Hvorfor? Hvorfor? Hvad vil du gøre? Okay, jeg gør det herovre. Det er bare slidt. Nej, kom nu. Kom nu. Okay. Gå længere Kan du ikke mærke det? Gå længere Gå længere Helt ind og rør. Hvordan han gør sådan Hvorfor rører du ikke sådan? Rør med hænderne i stedet for. Haha. Det var kylling. Kan du ikke mærke det? Nej. Pis, man. Kan du mærke det? Ja. Hvor går længere ind, så? Hvordan han gør det der med armen? Jeg gør da ikke noget. Jeg kan da også stå sådan her. Prøv lige her. Bare sådan der. Ja, det er også okay. Jeg skal ikke meget støde dig, hva'? Må jeg så prøve nu? Hvad? Så holder du mig i hånden. Hvad vil du gøre? Så holder du mig i hånden her. Du skal ikke røre med hånden. Er du klar? Det kommer til at gøre pisse ondt i mig, gør det ikke? Sig farvel til din far. Ej, jeg ved ikke. Du kan først prøve med den der. Jo, en lille bitte Simon. Kunne du mærke det? Er du sindssygt, mand?